og velkommen til den her video, som omhandler indhentning af dokumenter til brug ved beregning af socialpædagogisk friplads. For at vi kan lave en beregning, skal vi bruge dine lønsedler eller udbetalingsmeddelelser fra kommunen, og det gælder for de seneste 3 måneder. På udgiftssiden skal vi bruge dine PBS-oversigter eller regninger med udspecificering af, hvilken periode regningen omhandler. Det er vigtigt, at du ikke kommer med udtog fra banken, da disse ikke indeholder de oplysninger, vi skal bruge. Listen over de nødvendige udgifter, vi skal bruge, er følgende. Jeg vil nu vise dig, hvordan du finder din post inde på din digitale postkasse. Du trykker i søgelinjen, skriv www.borger.dk. Du kommer nu ind på borger.dk, hvor du vælger log på. Du kommer så til denne side. Jeg har her valgt en demomiljø, hvor du skriver din bruger-ID. Og din adgangskode. Og trykker på næste. Du skal nu bruge dit nøglekort, som du har fået udleveret. Her finder du det tal, som svarer til den kode, der står på skærmen. Og klikker på log på. Du er nu kommet ind på forsiden. Du kommer nu ind på din digitale postkasse, som vil se sådan her ud. Her kan du vælge at sige, jeg vil gerne gemme dette. Trykker på mere og siger gem kopi. Den kommer nu ned på din computer, hvor du derefter kan vælge den og sende den videre til dit kontor. Når du er færdig, lukker du blot programmet. Jeg håber, at den her lille video har hjulpet dig til at kunne finde de dokumenter, vi skal bruge for at kunne lave den beregning til socialpædagogisk friplads. Husk, at du altid kan få hjælp et af de overstående steder.